Jeg har ingen moral, tror ikke på nogen guder. For mig er alt andet end karma noget sludder. Jeg kan ikke skelne mellem godt og dårligt. Har gjort så mange dumme ting, jeg tror jeg slår rekorden. Jeg har vist heller aldrig prøvet at være forelsket. Kun med det der hænger under bæltet. Og når jeg endelig har fundet en pige jeg godt kan lide, gør jeg det forbi så jeg kan være fri. Og det er sikkert knust en masse hjerter. For der er regler i livet ingen kan lære mig. Jeg gør hvad det passer mig og skider på alt. Og er følelseskold, det er hvad jeg blev fortalt. Min mobil er væk fordi jeg har forlagt den. Har ingen nøgler til mit hjem for jeg har tabt dem. Og der er rod i både penge og papir. Men heldigvis har mit liv andre værdier. Har